godt mærke til de to jakker. Hvad er problemet? Problemet er, at han vælter den sorte jakke, men han kan ikke vælte min, fordi jeg har lagt en stik til at hænge med den på knæen. Hvordan løses problemet? Nu prøver jeg at sætte min elastik, den holder jakken, og det kan ikke blive beskidt. Hvem har glæde af det? Det har dem, der ikke får sin jakke væltet ned, når de bruger en elastik. Hvordan bliver hverdagen bedre? Hverdagen bliver bedre af, at du skal ikke vaske din jakke, fordi den bliver så beskidt, hvis den nu falder ned til gulvet, og banditten så ødelægger den. Kan man leve uden jeres opfindelse? Det kan man sikkert godt, men det er ikke så sjovt at få sin jakke vendt ned. Okay, mange tak.